mål. Hvordan skete det lige? Ja, det var en fantastisk dag på kontoret. Man kan sige, at vi spiller jo rigtig, rigtig fint, og de gør jo lige det modsatte, og så bliver de jo noget ressourcesvage undervejs. Og lidt slidt efter en hård kamp i weekenden, og vi kommer med masse energi og har mange folk med, som virkelig smudler og leverer en rigtig god indsats. Så ja, der var stor forskel på de to hold i dag. Puha, jeg ved ikke rigtigt. Jeg synes næsten, det er sådan lidt svært at forstå, hvad det var, der lige skete. Jeg synes, vi kommer med ekstrem god energi og ekstrem god fart fra starten af kampen, og så er det egentlig lidt som om, at de mister sindssygt meget pusten fra starten af, og bliver hurtigt frustreret, og så er det egentlig rimelig hurtigt afgjort, synes jeg. Jeg synes bare, vi leverer en super kamp på alle positioner. Og så er det bare så rart også at få blivet hele kampen med at spille så godt. Jeg synes, det er kæmpe stor holderen i dag. Jeg synes, vi dækker rigtig godt op. Anna står helt fantastisk. Og så må man sige, at vi er unge, og vi kan løbe, og det viser vi i dag. Jeg synes, cadeau til alle vores spillere, der bare tør at tage chancer og løbe med dem. Jeg er ikke god til at være skadet, og det er dejligt, at jeg er med fuld igen. Jamen, hvis jeg sådan skal prøve at uddele 3 stjerner og 2 stjerner og 1 stjerne, så synes jeg, at I må i dag 3 stjerner. Helt fremragende. Rigtig, rigtig fin forsvar mod rigtig dygtige spillere, og vi ved, hun er vanvittigt dygtig kontramæssigt, der er angrebet, men i dag var hun bare rigtig god i begge ender. Så hun skal have 3 stjerner. Så synes jeg, at Strømberg kommer ind og scorer nogle rigtig fine mål og spiller rigtig klogt og velovervejet. Og i skarp konkurrence med Christina Jørgensen, der er jo tilbage for fulde omdrejninger, så har jeg vist fået uddelt både 3, 2 og 1 stjerne. Så det var vel det trekløver, der sådan på en dag, hvor der var rigtig mange, der kunne komme i betragtning til at lyse op på stjernehimlen, så var det de 3, der skulle fremhæves. Jeg synes, at kampen er fysisk, fordi de kommer jo også med et tryk.